Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Pokémon Omega Ruby. Vi er simpelthen i en kamp mod Brendan, og som altid, husk at efterlade et like. Det hjælper os sygt meget. Jeg ved faktisk ikke, om den her poison og sådan noget. Jeg tror bare, den er græs. Nu kører vi lige noget Psychic-angreb. Som altid, ja, efterlade et like, og fortæl jeres venner om den her fantastiske serie. Det var super effektivt. Nå, okay, det var en ret hurtig måde, at vi klarede ham på i den her episode. Sådan er det. Brendan er nede. Hvad siger han til os? Du har fået dit team til at være rimelig godt siden sidst. Okay, Mr. Brendan. Sådan er det. Boy. Nå. Det gør lidt ondt, det der. Jeg havde ellers en fordel, fordi jeg skyndte mig ud som Pokémon-træner. Så jeg blev tidligere en Pokémon-træner. Men alligevel. Jeg regner med at tage tilbage til Lille Root. Jeg håber i hvert fald, at... du ved i hvert fald godt, at jeg har hjulpet min far med at... udfylde mit Pokédex, og det er ved at blive samlet rimelig godt. Så jeg må hellere komme tilbage og fortælle eller vise ham det. Natalie, hvad skal du? Tænker du stadig på at samle alle gym badges og klare Pokémon Ligaen? Ja, det tænker jeg nok. Gør dit bedste. Du skal vide, at jeg er lige bag dig. Natalie, der er noget helt specielt, som skinner i din taske. Det er det samme slags lys, som meteoritten havde. Det er den meteorit, som du viste mig ved Laverich. Nå, lige meget. Nå, held og lykke. Okay, mester. Fedt, så er vi klar. Det, jeg skal lige have healet guysene op her. Vores team. Jeg ved i hvert fald, Jan, han fik lidt test. Den her Wailord, den slog lidt hårdt i sidste afsnit. Selvom det var vand, så var Jan ikke helt klar på det der voldsomme angreb. Sådan er det. Lad os komme ud herfra. Og lad os gå op nordpå. Det kunne jo være, at vi kunne købe nogle ting herinde, fordi jeg vil meget gerne have nogle flere super potions. Hey dudes. Eller hej damer. Kan I fortælle mig, hvor jeg køber noget? Ja, det er godt. Ja. Jeg fik en lotto billet. Okay. That's fine. Hvor har I ting, jeg kan købe i den her store butik? Jeg gætter på, I sælger ting. Ja, tak. Fluffy Tail. Ha? Nej, jeg vil faktisk ikke købe sådan nogle ting. Jeg vil bare gerne have en potion. Du har potions. Et. Vi er stadig der, hvor det her det er fint. Det er mere end fint. Hvor mange revives har vi? Vi har 3. Jamen, det er så fint. Vi kan også købe Full Restores her. Hvor mange penge har vi? Vi har 49. Okay, vi har mange penge. En Antidote, Paralyze Heal. Dem skal vi have nogle flere af. Det er faktisk lige før, vi skal købe nogle Full Restores, hvis vi snart skal kæmpe mod... jeg ved faktisk ikke, hvor langt vi er fra Groudon, men det bliver en kamp, der gør nallepalle. Burn Heals. Det kunne være, at det var noget, han havde noget af. Ice Heals. Full Heal. Den kan vi købe nogle af. Super Repel, Max Repel. Jeg vil faktisk gerne have nogle Repels i tilfælde af, at vi får brug for dem. Og havde jeg et Escape Rope? Dem har jeg 3 af. Okay, så overvejer jeg lidt, om jeg skal gå lidt amok med nogle Full Restores. Bare et par af dem. bare et par af dem. Okay, nu har vi næsten ikke nogen penge. Jeg skulle nok købe nogle Ultra Balls egentlig. Vi køber Ultra Balls for resten. Tak skal du have. Nu har jeg brugt alle mine penge her. Fantastisk. Hellere have det, i stedet for at stå og mangle det. Det er sådan, jeg har det med det her spil. Hvis man står i en kamp og tænker, jeg skulle have kæbt 2 potions. Det er lige, hvad jeg havde brug for nu. Nu kommer jeg ikke til at vinde den her kamp, på grund af det. Se, det er lidt nederen, hvis det sker, ikke? Så vil jeg hellere have bare brugt alle vores cash. Skulle jeg tale? Hvad laver I? Tror jeg må komme forbi med dem? Kom forbi dem nu? Hvad står der nu? Hvem er du? Du skal ikke stå der uden at tillade sig at lytte til os. Okay. Så lader vi da være med det. Dumme folk. Kan vi komme forbi her, bare ved at gøre sådan her? Vi skal i hvert fald ned til den der strand, tror jeg, det er vores ting. Jeg har hørt, at der i nogle regioner, der vækker de Pokémon om en af de her. Så jeg har fået en Pokéflute. Jeg tror, en Pokéflute er en slags
alarm for Pokémon. Okay, så vi, det var egentlig noget til vores hemmelige base. Sikkert et eller andet gøjl, vi kan bruge det andet. Okay, der burde være en hemmelig base hernede. Var det ikke det, vi fik at vide? Så må vi jo se, om vi kan finde den. Halløj, hey. Team Magma har en hemmelig base på stranden. Jeg vil gerne finde den. Okay, jeg ved legit ikke, hvor den er. Så det kunne jo være, at det er hernede. Der er sådan nogle mystiske sten her. Det kan være, der kommer en Geodude ud. Ej, jeg kunne smække den i. Og der kommer en Geodude ud. Jeg er næsten sikker på, at det er en Geodude. Er det ikke altid en Geodude? Det er en Graveler. Mm-hmm. Jeg tror bare, vi flygter fra den. Jeg gider ikke have en Graveler. Det er fint, Graveler. Den er en utrolig grim Pokémon. Altså heldigvis er Golem og Geodude nice. Graveler er bare sådan... Åh, hej. Hvad sker der her? Der, Valmer. Nu må I hoppe ud af vandet. Hey, hvem er du? Du... Kom væk. Okay. Så de spærrer vejen. Okay. Så jeg tror, der er alt muligt med, at vi ikke skal den her vej lige nu. Synes jeg kan... Oh, deroppe måske. Det ser ud som om, der er noget heroppe. Tror I, vi har fundet deres hemmelige hule her? Det kunne meget vel være. Team Magmas hideout. Ja. Okay. Hvad gemmer I på herinde, hva'? Mine damer og herrer. Hvad har I til os? Okay, damer. Kunne I gå væk? Okay, kunne I fortælle mig, hvor jeg skal hen, så? Åh, rute 122. Okay, rute 122 skal vi hen. Men så kan det godt være, at jeg totalt ikke har fattet, hvor jeg skal hen. Okay, rute 122. Godt være, at vi skal lære fly til vores lille flying Pokémon. Og så skal vi mod rute 122. Jeg trykker lige på kortet hernede. Jeg skal lige finde ud af, hvor det er. Okay. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Det er rute 122. 121. Rute 122. Det kan også være det her. 122. Okay. Hvor eksisterer det sted? Det er 121. Der er Mountpire. Okay. Fair enough. Vi skal ned af her. Jeg har det. Okay. Vi smutter tilbage her. Så tror jeg godt, jeg ved, hvor vi skal hen. Det var faktisk det sted, hvor jeg var på vej ned, da jeg tror, det var i sidste afsnit. Jeg var sådan næsten på vej derned, og så lod jeg være. Fordi jeg tænkte, det var sgu nok ikke her, vi skulle hen. Men det var det jo så alligevel. Så nu kører vi tilbage. Der kan I se, at Jørgen Bjørn ikke altid har helt styr på de spil, han spiller. Han skal lige nogle gange forstå, hvor han skal hen og sådan noget. Og sådan er det bare. Men jeg tror godt, jeg vil bruge nogle repels her. Nej. Jeg vil ned i min bag, og så vil jeg gerne have nogle repels. Og de er... Der. Og jeg vil gerne use dem. Fedt. Så kan vi nemlig smide igennem det her græs. Jeg gider ikke lige at kæmpe mod alle mulige mærkelige gutter og gutinder, som gerne vil tæske mig. Jeg vil bare gerne ned til den her rute 100 et eller andet. Her. Den her vej. Det her, det ser rigtigt ud. Så Mountpire, det er den her vej. Og vi har surf. Noget siger mig, det er en secret base herovre. Men det kunne også... Ah, det er bjerget, det her. Ah, har det. Okay, det her, det er Mountpire. Det her giver mening. This makes all the sense. Hvad har vi herovre? Er det sådan bare sådan en genvej? Ja, det er en genvej. Rute 123, okay. Lad os komme op på det bjerg med det samme, så vi kan komme videre i den her historie. Vi må være... Jeg gætter på, når vi har været inde ved den der secret base, så tror jeg måske, det vil være der, hvor Growlerne er. Hvad sker der her? Det var da et små uhyggeligt sted. Noget... Jeg bliver ved med at gå ind i de forkerte bags her. Jeg vil lige skifte til... Jeg kunne forestille mig, der er spøgelses-Pokémons her. Så vi laver lige en switch, så Thomas han er først. Hvad er det her for et sted? Det er den der uhyggelige dame.
Jeg ved ikke, om I har set det. Har I set det der med Pokémon? Har I set Pokémon Ny? Der er der sådan en mærkelig pige, der går sådan rundt bagefter en. Sådan en spøgelsespige nogle gange. Og jeg har også set hende. Der er sådan nogle rygter om, hvem hun er og sådan noget. Det er mega creepy. Jeg kan aldrig huske, hvad den der er. I må lige hjælpe mig. Det er den der is og et eller andet, tror jeg, faktisk. Ej, jeg ved det ikke. Is og psychic. den er dark, så jeg kan slet ikke bruge det her. Den gør nas. Hvad med drage? Det er vi ikke. Shadowclaw gør nas. Sig mig, er vi flying og psychic? Det er vi nok enige. Okay, gå væk, Sableye. Du gør nas på mig. Det var sådan omtrent det modsatte af, hvad jeg havde regnet med. Jeg troede, der kom spøgelses-pokémoner frem, der gjorde, som var dårlige mod mig. Så har du bare sådan en eller anden vild Pokémon, som bare tæsker os. Nå, så må vi lige fix Thomas. Jeg tror, Thomas ikke har det så godt. Okay, Tomselomse. Hyper Potion. Yes. Det kan vi bruge til noget. Okay, videre op med os. Okay. Okay, jeg tror faktisk, der er en masse spøgelses-Pokémon, man kan bruge. Nå, de giver os også en masse Repel her. Okay, det er virkelig sådan en spøgelsestårn, det her. Det er lige før, man skulle overveje, at man skulle fange noget her. Dusk Skull. Jeg tror faktisk, jeg brugte den her en lille smule, da jeg spillede Alpha Sapphire. Au! Not cool, dude. Ej, nå, den fainted. Jeg troede lige, at jeg måske ville kunne få den. Jeg er ret sikker på, at jeg brugte den her. Den udviklede sig til sådan en sjov Pokémon, der næsten ligner sådan en mumie. Fordi den har sådan... Hvad hedder det? Den har sådan ting rundt om sig. Hvad hedder det? Den har sådan bandager på sig. Og den ser sjov ud. Hvad har du til os? Dragon Breath, kan du overleve det? Det kan du heller ikke. Det var et critical hit. Det kan godt være, jeg skal bruge en repel alligevel. Lad os gøre det. Vi bruger en repel, fordi jeg er ikke sådan i super humør til at møde dem alle sammen. Jeg vil bare gerne finde ovenpå. Til gengæld kan jeg aldrig finde en repels. Sådan. Som sagt, I må lige fortælle mig, om I har spillet Ruby og Sapphire, altså originalerne, eller om I har spillet dem her. Hvad er første gang, I har spillet Ruby og Sapphire? Der er sgu da en Pokémon der. Okay, der er en eller anden gut her. Kan vide, om han kunne finde på at bruge spøgelser, eller om det er bare fighting. Machoke får i hvert fald tæsk. Vi har en flying gut, som både kunne have lært flying, som jeg ikke har lært den endnu, men jeg har også lost the purge. Grunden til, at jeg ikke har lært den flying endnu, det er, fordi jeg ved, at jeg får sådan jeg får en ting her senere i spillet, som gør, at jeg kan flyve, og hvis jeg nu... Jeg ved ikke, om jeg bliver nødt til at lære den fly, men det kunne være rart, hvis jeg ikke behøvede det. Vortortle er snart et højt nok level til at levele op til... Jeg har slet ikke brugt ham endnu. Det er nogle... Sådan set også lidt nogle mærkelige dudes, vi har fundet at kæmpe mod. Vi har ikke rigtig fundet noget ild at kæmpe mod, hvor vi kan bruge Vortortle. Jeg er sådan en total ninja her. Jeg løber bare igennem. Ja, så er vi på toppen af bjerget, tror jeg. Ja, der løber vi op af. Så må vi se, hvad Team Magma har gang i. De er ude på alt muligt ballade heroppe. Alt muligt ballade og hul om hej. Det kan være, de har nogle ild-pokémoner, vi kan bruge, med, hvor Wartortle kan gå bedre ud og bruge surf. Det kunne være ret swag. Wow, hvad sker der her? Det er et vildt sted, det her. Jeg har helt glemt det, men jeg kan godt huske det nu, hvor jeg er her. Men jeg har godt nok glemt, det eksisterede, det her. Det er også mærkeligt, man lige sådan, så skal man lige op på bjerg for lige at fortsætte historien. Sådan er det. Ja, der er Magma. Er det en masse træner, eller hvad? Det kunne meget vel ligne det. Mm-hmm. Coughing, okay. Var det ikke Thomas, vi har fremme? Jo, vær. Altså, jeg er mere bange for, at coughingerne, de eksploderer.
DR'en, jeg er bange for, at de kan vinde mod os på normal vis. Jeg tror dog ikke, han kan vinde over mig, når jeg kan gøre så meget skade med et psykisk angreb. Vildt nok. Også ved at være langt i det her spil nu, hva'? Jeg tror, det er det her, så skal vi lige klare de to sidste badges, og så begynder det at give den gas her. Nu skal vi lige have overstået det her. Okay, kunne du ikke bare give op? Bare give op. Jeg skal nok nå tinden af det her land, eller det her bjerg, og kæmpe mod jeres chef. Numel, ej, der vil jeg faktisk næsten gerne skifte til Wartortle. Skal vi ikke gøre det? Vi skal prøve lige at skifte til, jeg har ikke prøvet den endnu. Kom så, Wartortle. Level 33 mod 33, det kan du godt. Jeg håber, den bruger et eller andet ildangreb, det kunne være så fedt. Nej, takedown, det er helt standard. Den tog en lille smule skade. Okay, det var ikke særlig meget, hva'? Surf. Kom så. Ja, jamen, det er smukt det der. Jeg glæder mig så meget til at have Blastoise. det er lang tid siden, jeg har spillet med Blastoise. Mighty Hyena. Hvad er det nu, der er godt mod det? Dark. Hvorfor kan jeg aldrig... Jeg kan aldrig huske Dark. Det kunne være lige så godt at prøve den her. Den er dog level 35. Det er jeg sådan ikke så fan af. Surf. Scary Face. Hvor meget får den ud af at bruge Scary Face, når den i forvejen er hurtigere end mig? Det er sådan lidt svært at finde ud af. Jeg skal bruge 3 angreb på at få den ned. Det er jeg ikke så fan af. Okay, det kan være, at jeg kan overleve et angreb til. Et crit kunne være nice. Hvad end det var, så var det også fedt. Wartortle. Det er 2 levels, tror jeg. Så tror jeg, den udvikler sig. Hvor mange skal jeg kæmpe på vej op ad den her trappe? Ret mange, eller hvad? Skal vi have hele... Vi skal hele Wartortle op i hvert fald. Det bliver jeg nødt til. Har vi noget... Et eller andet... Har vi noget snas, som kan give ham heals? Max Repel. Hvor er vores heal ting? De her menuer er super lort. Jeg vil i hvert fald gerne have, at de gjorde dem lidt nemmere. Men det kan være, at vi skal stoppe det afsnit her faktisk. Tusind tak, fordi I har set med endnu en gang. Efterlad et like og fortæl mig, hvad I synes om serien. Som altid, så er den bedste måde at hjælpe mig på, det er at dele den her serie med en af dine venner. Så gør det. Hjælp også med at blive en større kanal. Så tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.